Velkommen til nyhederne. Lige nu sner det over hele landet. Det er ikke en vigtig historie, men det er godt for seertallet. Og derfor har vi dig, Peter Tanef, i studiet. Ja, jeg har desværre kun én reel information, nemlig at det vil sne i hele landet. Men det tager jo kun sådan mellem 3 og 4 sekunder at sige det. Og jeg vil virkelig gerne være på mest muligt, så jeg siger det samme, men på sådan en lidt længere måde. Og så er jeg lige nødt til at afbryde dig, for jeg er stadig den vigtigste af os to. Ja, og jeg viser, at jeg kender min plads ved at smile og nikke til det. Og jeg har godt nok ikke meget at sige, men heldigvis har jeg lavet nyheder i mange år, så jeg er blevet rigtig god til at skjule det. Og du kan sige det med den der alvorlige mine der. Og så må jeg lige afbryde dig igen, for vi har sendt vores reporter til Skagen, så jeg kan stille dig det dumme spørgsmål. Er det også koldt der, hvor du er? Ja, jeg har brugt en hel arbejdsdag på at tage herop, så jeg kan stå og fryse og give det indlysende svar. Ja, det er også koldt her, hvor jeg står. Ja, det kan se meningsløst ud, men så virker vi som et rigtigt nyhedsprogram. Ja, jeg gør det nu mest for at forbedre min chance for at blive studievært en dag. Så skal du nok blive bedre til at se ud, som om hele verden er ved at gå under. Vi vender tilbage med breaking news om vejret, uanset om der sker nyt eller ej. Velkommen til nyhederne og Breaking News. Det er 2 minutter siden, vi sidst havde Breaking News. Derfor interviewer jeg nu dig. Du er politiker, ja. Så jeg lyder kontant. Ja. Først vil jeg gerne starte med at svare på noget helt andet, end det, du spurgte om. Det har min spindoktor lært mig. For at virke skarp, så siger jeg, du svarede ikke på mit spørgsmål. Nej, og det gør jeg så heller ikke nu. Og det er vel et bevis på, at der virkelig er noget at komme efter i det, jeg spørger dig om. Præcis. Men du læser op for teleprompteren og hører ikke efter, hvad jeg siger. Fordi du fokuserer på at se alvorlig ud. Og der må jeg lige afbryde dig, for nu ser jeg meget alvorlig ud. Det er nu, jeg viser folk, at jeg er en knivskarp interviewer. Ja, men jeg siger det samme en gang til, selvom det lyder mærkeligt. Igen må jeg afbryde dig. Det viser seerne, at det er mig, der bestemmer, og så runder jeg af. Og så smiler jeg, for det er det eneste, folk kan huske bagefter. Så smiler jeg også, og tak fordi du går. Velkommen til nyhederne. Jeg ser alvorlig ud, for nu handler det om terror. Der er ikke sket noget nyt, men terror er godt for seertallet, så jeg lægger lige lidt mere tryk på ordet terror. Og velkommen til dig, du er terrorekspert. Ja, og jeg vil godt reklamere for min nye bog herop til julesalget. Og prisen for det er, at du hjælper mig med at piske en stemning op? Præcis. Derfor er min vurdering, at Danmark helt klart er et terrormål. Tak for det, og så nævner jeg til gengæld din bog, så tror seerne også, at jeg er typen, der læser bøger. Nå, der skal vist mere til. Her til sidst, vi to ved jo godt, at det primære formål med terror ikke er sådan nogle få ihjel, men at skræmme en masse. Så hvorfor sidder vi her og pumper en stemning op? Det er et utroligt godt spørgsmål, og det er jo naturligvis fordi, at så kan jeg sælge en masse bøger, og du kan blive en mere kendt studievært. Tak fordi du går. Og til seerne, husk, der er grund til at være bange. Så gå ikke ud, men bliv her på kanalen og se en masse reklamer.